Developing countries host 80% of the world's refugees. I alt er der 107.000 flygtninge i Danmark. در سال 2011 بیشترین مهاجر در پاکستان بود. De fleste flygtninge kommer fra Afghanistan. Letztes Jahr waren 46% der Flüchtlinge unter 18 Jahre alt. Der er 62 millioner flygtninge i verden. 34 millioner flygter, fordi der er krig i deres land. Hvad er kvoteflygtninge? Kvoteflygtninge, det er antal flygtninge, som Folketinget har vedtaget, at vi skal tage i henhold til de konventioner og de forpligtelser, vi har over for andre lande. Ikke også? Så, de fleste lande har en vis kvote, som de så optager hvert år. Så, og den kan så skifte med de forskellige regeringer. Nummer 4. 4. Nummer 3. Hvad er en spontan flygtning? Altså, det ved jeg ikke. Jeg vil gætte på, det er en, der ikke har tænkt så meget over det, som sådan kommer til Danmark, fordi at altså sådan, som ikke lige ved noget om Danmark, men bare kommer uden at have tænkt så meget over det. Ja. Det er vel en, der bare gør det lige pludselig, og ikke rigtig tænker over det, tror jeg. Er det rigtigt? Ja, jeg ved det. Jamen altså, det er vel en, der flygter over hals og hoved, ikke? Fra den ene dag til den anden. Ja. Nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nummer 7. Hvor mange flygtninge er der i Danmark? Altså, som har opholdstilladelse, eller... Bare generelt. Ja, så vil jeg gætte på, det måske er 500.000. Ja. Hvad er svaret? Det er 107.000. 107.000. Det var ikke meget. Ud af Danmarks befolkning tror jeg, det er 10%. Jeg ved ikke, hvad jeg kan ikke et antal. Det er 20-18%. Var det ikke 10-11? Alt i alt så er der 107.000. 107.000, så det er vel... Ej, nu kan jeg slet ikke regne. Jo. Det er mindre, det er like 2, tror jeg. 2%? Ikke mere som 2%. Det er meget, det er meget lavt. Ja. Nå, okay. Ja, der tror jeg, det var lidt højere. Ja. Det har jeg ikke nogen idé om. Mange. Bare... Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang komme med et slag på tasken, for jeg har ikke nogen idé om det. Okay. Ja. Der er 1.700. Ikke mere? Nå, 107.000. Nej, 107.000. Nå, fordi jeg skulle lige til at sige, det kan jeg i hvert fald ikke tro. Hold da magle. I Danmark? Det ved jeg ikke. Der er vel... det er jo sgu svært. 2 millioner. Der er 107.000. Ikke mere? Det er alligevel vildt. Jeg troede faktisk, der var mange flere. Ja, det troede vi også. Hvad er din holdning til flygtninge i Danmark? Hvis det virkelig er flygtninge, så er de velkommen, og så skal de have hjælp. Og så skal de også have hjælp til at komme i arbejde. Så det er jo så enkelt for mig. De er velkommen til at være her, ligesom alle andre steder. Mennesker i nød
Så vi skal jo hjælpe. Vi har jo ressourcerne her, så det skal vi jo selvfølgelig gøre noget ved. Ja, præcis. Ja. Det er et meget bredt spørgsmål. Som udgangspunkt er de meget velkomne. Jeg synes selvfølgelig, at vi har forpligtelse til at tage os af folk i nød rundt omkring i verden. Jamen, det er okay, de er her. Hvis de bare er med til selv at ønske at blive integreret. Om de skal tilbage til, hvor de kommer fra, det er jo et godt spørgsmål. Det er ikke mig, der skal vurdere det. Men det er okay, de er her. De skal bare være en del af det danske samfund. Hvis det er det, vi ønsker. Per què Dinamarca només dona acollida al 0,1% dels refugiats del món? Nu ne trebuie prea mult pentru a găzdui un refugiat. Fordi ingen mennesker er ulovlige.